Har du fundet en fejl og ønsker at indberette den via Fogbox, så gør du det på samme måde, som du opretter en hver anden case i Fogbox. Det vil sige, at du vælger New Case øverst, og derefter udfylder den skabelon, som bliver vist for dig. Her kan du se, at jeg allerede har udfyldt store dele af en skabelon. Den er faktisk klar til at blive sendt afsted, og så snart jeg trykker på OK, så bliver den her fejl eller bug case sendt direkte til Dan, som er sat på som modtager. Men før jeg gør det, så vil jeg lige beskrive, hvad jeg har skrevet i selve indholdsfeltet af den her bug case. Jeg har startet med at beskrive, hvor fejlen den opstår. Jeg har skrevet, at det gør den ved kommentarfeltet på blogposts, og så har jeg endda indsat en URL, så modtageren hurtigt kan finde vej til et område, der er relevant for fejlen. Jeg har beskrevet, hvordan fejlen opstår. Det har jeg så skrevet, at det gør den, når musen føres over gem-knappen, så vises en pointer, selvom knappen er deaktiveret. Derudover har jeg beskrevet, eller lige nævnt, hvilken browser fejlen opstår, og det er nødvendigt, fordi at fejl jo kan te sig forskelligt fra browser til browser, og det er også muligt, at fejlen slet ikke viser sig i andre browser, end den jeg har fundet fejlen i. Til sidst så har jeg givet et løsningsforslag på, hvordan fejlen kan udbedres. Det er ikke sikkert, at man kan gøre det, men altså, er man i stand til det, og kan man se en mulig løsning, så kan det være gavnligt for modtageren at læse denne. Jeg har skrevet, når gem-knappen er deaktiveret, så skal cursoren ikke skifte tilstand fra en pil til en finger, når musen føres over. Til sidst så har jeg også vedhæftet et lille screenshot, som viser, hvor fejlen opstår. Her kan man da se, hvordan musen skifter til en finger, når den føres over gem-knappen. Den her bug case, den er klar til at blive sendt afsted, og den får Dan om lidt.